For længe siden var der intet. Kun tåge. Ud af rimtågen kom ordene og rimene. Ordene blev forskruet i nuet, og de blev flere og flere. Der kom enderim, indrim, bogstavrim, alliteration, assonans. Det blev en dans med gloser og en dans på roser. Ordene blomstrede til orkideer og sangede sig til buketter. Fra vikingernes sagarim til Shakespeares sonetter. De skød op som raketter, bevægede publikum gennem tid og gennem rum, i en rumtid, på rumrejse, på rimrejse. Ordene skal op at flyve. Velkommen til Rimrejsen 2025.